Forleden var Thejgaards i Den Hvide By totalt på den anden ende, og for en dag lagde den kulisse til optagelsen af en musikvideo over nummeret Shake It med Arian. Altså, da jeg kom ind herinde i dag, jeg havde ikke regnet med det store. Jeg håber på noget godt, men selvfølgelig ikke så godt, som det er blevet i dag. Tingene er så professionelle som muligt, og jeg er tilfreds. Og det gør mig glad som artist, at min video bliver godt. Det er det vigtigste. Og der blev i hvert fald ikke sparet på kønne modeller, som udgjorde en central rolle i videoen. Jeg synes, det er spændende. Altså, det er fedt. Jeg kan godt lide at være foran kameraet. Handlingen i musikvideoen tager ligesom Arians tidligere video, I'm a Star, udgangspunkt i en mands drømmeri og fantaseren over det, han ser. I dette tilfælde er det pæne piger på catwalken, som udvikler sig til noget, der ligner strippere, hvor modefotograferne er udskiftet med vilde mandfolk med masser af dollars. Ej, det er fedt. Det her, det er en super produktion. Jeg har det rigtig godt. Han er lidt vild, ikke? Ej, han er sgu fin. Han er dygtig. Jeg synes, han er rigtig dygtig. Jeg har set nogle af de film, han har været med i og sådan noget. Så jeg vil også rigtig gerne selv være skuespiller. Så. Arian har længe haft lyst til at lave en video, der går lidt tættere på grænsen. Men det efterhånden blev et større fællesprojekt. Vi sad faktisk meget med manager sammen med filmproduktionholdet, hvor vi sådan snakkede om, hvad vi kunne gøre. Hvor vi lavede videoen lidt mere vildere end nogensinde andet, vi har lavet før. Så vi er sådan lidt fælles om ideen om det. Og det synes jeg, vi har gjort det godt indtil videre. Er det svært at ligge og kravle rundt der foran Kim Bodnia for eksempel? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan godt lide at spille lidt fræk og sådan noget. Altså, jeg synes, det er rigtig fedt. Fyr den af foran et kamera. Jeg kan mærke det på ham. Det her skal nok blive en succes, og jeg vil støtte op om alt omkring det her. Alt. Jeg elsker unge mennesker, der kommer frem i verden, og som vil noget med det, de laver, og som brænder for det, de laver. Jeg kan mærke det på ham. Jeg kan se det på ham. Jeg støtter 100% om det her. Hvad synes du om musikken? Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg kan godt lide beatet. For musik for mig, det er, altså, jeg lytter mest bare til beatet. Altså, det er lidt, nogle gange er det lidt lige meget, hvad de synger. Hvis beatet er fedt, så, ja, så er det bare nice musik. Det er ikke helt tilfældigt, at det blev i Køge optagelsen foregik i. Jeg har boet i Køge før i tiden. Og jeg har næsten alle de mennesker, jeg kender her, det har jeg lært for mange år siden. Og det er mine venner nu faktisk. Så det er sådan, jeg kommer tilbage til rødderne, kan man godt kalde det. Der, hvor jeg føler mig mest hjemme, det er i Køge, fordi jeg har lært meget her i Køge. Så jeg har fået nogle gode ting her i Køge, og gode sponsorer og gode folk, der støtter mig og det hele. Så jeg er tilfreds, og jeg er glad. Og jeg takker alle sammen for det, på grund af det hjælp, de har givet mig. Den færdige video er nok på gaden til august. Og med hensyn til det, der har jeg faktisk tænkt også, at der har en release party, måske på Club Burn i Køge. Så vi viser videoen frem, og alle de folk, som er med, de kommer også med til flyspartyen, så det bliver en hyggelig aften.